Jamen, det gik jo super godt. Jeg slog national rekord og forbedrede min egen dansk rekord med en hundrededel. Og så til et mesterskab og levere varen, så jeg kommer videre til finalen. Altså, det spillede bare for mig i den semifinale. Og så få lov til at stå på podiet, skal man sige, ikke podiet, men den store scene sammen med de tunge drenge, det var så fedt. Altså, jeg kan næsten ikke vente til sommeren, når vi skal i gang igen. Hvordan har det været at være afsted som hold? Det har været super fedt. Det er fedt, at man har nogen, man har rejst med før, og som er så gode til at bakke hinanden op. Så det er sindssygt fede oplevelser, og der er rigtig gode opbakninger.